Det er et forfærdeligt instrument. Hallo. Ja, men det var lidt supplement til det, Yngve sagde, og tak i øvrigt for fantastiske oplæg. Vi tæller døde i fængslerne. Og statistikken viser skræmmende tal, selvom det ikke er så mange, så hver eneste liv, der er tabt i et fængsel, er grusomt. Men hvad der også er vigtigt at tælle, det er selvmordsforsøg og selvskade. På det område er vi fuldstændig bagud. For det første er det et hændeligt uheld. Mente vedkommende det alvorligt, vil han bare opnå et eller andet. Så selvmordsforsøg og selvskade tages ikke alvorligt og registreres ikke. Vi ved fra selvmordsforskningen, at hver gang en tager livet af sig, lykkes med at tage livet af sig, så er der mindst 10, måske 20 gange så mange selvmordsforsøg. Mange af dem sker i hemmelighed. Nogle af dem opdages eller meddeles. Vi ved også fra selvmordsforskningen, at hver gang et menneske forsøger at tage sit liv, så er risikoen for, at vedkommende senere dør ved selvmord meget, meget forhøjet. Og derfor synes jeg, som en del af den viden, vi skal indsamle, at det er voldsomt vigtigt at presse institutionerne til en pålidelig registrering af selvmordshandlinger, som ikke fører til døden, og af selvskade. Jeg er meget usikker på, om man kan tro på det, som institutionerne, fængslerne selv definerer og registrerer. Så derfor er det i og for sig en opfordring til, at nogen påtager sig ansvaret for at forske i det her. Så vi får også på det område en illustration af de grusomme skadevirkninger, som varetægt og fængsling i sig selv indebærer, men også isolation i tillæg indebærer. Det var det, jeg ville sige. Tak.